Vi har i hvert fald for at møde vores eksisterende kunder og sikre os, at vi bliver set. Og så skal man selvfølgelig også være for at møde nogle nye mennesker og for at se sine kollegaer i branchen, hvad de har fundet på, så man er up to date. Så primært selvfølgelig for at skabe noget mere forretning. Vi har jo en fantastisk stand, og vi faciliterer jo de her rammer for vores netværk. Og vi har rigtig mange af byens store spillere med. Og de skal jo gerne have noget business herfra. Så vi er her på standen, og vi er rigtig glade for at være en del af det. Det er vigtigt for os at vise noget synlighed over for vores kunder, at vi er til stede. Nu er vi Københavns største hotelkæde, og vi vil gerne støtte op om det her arrangement. Jeg synes, det er rigtig godt mulighed for at mødes på en formel og uformel måde her i Forum. Jeg tror, hvis man skal finde en målgruppe, som passer lige nøjagtigt til en event eller et kursus, konference, så formår man virkelig for kursusflex at finde de rigtige besøgende. Jeg har fået hils på i hvert fald 20 eksisterende kunder, og har fået helt konkret 3 nye møder med nogen, der har konkrete sager. Så jeg synes, det har været et ret godt udbytte igen i år. Der er lidt socialt i det i branchen, fordi at også at se kollegaer, konkollegaer og tidligere kollegaer fra branchen, det er rigtig godt at få netværket med dem. Vi er til stede næste år med alle 12 hoteller på en stand, det er helt sikkert. Jeg er helt sikker på, at man finder Gram Slottholm til næste år. Vi har været med alle årene og har altid fået noget ud af det, så vi kommer til næste år selvfølgelig.